Det her er bare en kort video, hvor jeg har været rigtig langt ude i den svenske skov og var på vej hjem, og jeg tænkte, at det kunne være meget hyggeligt for nogle af jer at se med. Der er også en elg til allersidst. Jeg har mange 100 timers optagelser, ligesom dem her. Okay, så skal vi til højre her og venstre næste gang, så vidt jeg husker. Hvis I kunne tænke jer at se flere af den her slags videoer, bare meget længere, hvor jeg bare kører, så sig endelig til, så bliver det uploadet. Og så kommer vi til den her sjove vej med de sjove bakker. Jeg skal bare lige passe lidt på. Så det her de sjove bakker kommer, så vidt jeg ved. Det er efter næste bakke, vi skal passe lidt på. Eller næste igen. Fik lige en insekt i øjet. Nej, det er næste bakke igen, tror jeg. Der kommer i hvert fald en bakke lige pludselig, hvor der kommer meget grus. Eller den er vi måske kommet forbi, eller? Ja, det er vi sgu. Så I det? Jeg skøjtede lige lidt med bagenden her. Til venstre, så vidt jeg husker. Jeg skøjter med bagenden. Ja, til venstre. Det var sgu da her, der kom dyb grus. Ja, okay. Det er mig, der er helt væk. Det er her, vi skal køre lidt forsigtigt. Kan vi i hvert fald blive nødt til. Selvom vi ikke gider. Nej, det er bare så ærgerligt, fordi man har bare lyst til bare at fyre den af hernede af, men det kan man ikke. Det kan man godt, men det kan man ikke. Vejen bliver utroligt dårligt, og hvis jeg giver den meget mere gas end det her, så vælter jeg 100%. Det er lige på grænsen allerede, det jeg gjorde der. Fordi når stenene bliver så runde her, som de er her, og ligger på den her måde, som de gør her. Man kan ikke se det på kameraet, det kan man aldrig. Men stenene ruller som små kugler under din dæk, og det gør, at du ruller oven på stenene. Og jeg kunne mærke før, at... Skal vi lige holde tungen under her? Jeg kunne mærke før, at begge mine dæk rullede på stenene, så jeg rullede lidt sidelæns. Og har du bare lidt for meget fart på, når det sker, så vælter du.
Okay. Så skal vi til venstre her. Jeg tror næste gang jeg kører herned, så fortsætter jeg den her vej for at se hvad der kommer. Det ser spændende ud. Spænder baghjulet, og så glider man ud med røven. Og det føles mega fedt. Hvis man er ny til sådan noget her, så føles det nok lidt nøjeren, men hvis man er en af dem, der har kørt crosser og dirtbikes og sådan noget, så ved man også, at det føles mega fedt. Det er altid fedt, når baghjulet skrider ud. Det er altid pisse ned, når forhjulet... Oh. Sådan. Så fik vi fandme el. Sådan. Wow! Så meget på min bucket list at få lov til at optage en el på min GoPro tæt på. Hak ved det. Fuck hvor fedt.